Hans lille dreng. En lille papegøje-dreng lige der. Det er heldigvis blevet gode venner igen. Ja, han er væltet, efter han kom i mål. Det var irriterende. Han har masser af blod på højre side af hovedet. Ej, det var godt. Der? Ej. Ej, hvor er det åndssvagt. Han laver noget åndssvagt. Det er det, ikke? Jo. De burde sgu da holde øje med cyklister, hvad er det ikke? for noget? Ej, han ved da slet ikke, hvor slemt han er tilræber. Ej, skatter. Ja. Den lille papegøje, han er rigtig fin. Jeg har bare en bunke 4 her. Han tumler rundt i min hånd, når det passer ham. Kim så sidder på første her. Der er hygge her i lille hjem med Ludberg. Og jeg skulle næsten få set, at der går nogle steder. Ja, under benene her på Ludberg. Det vil jeg rarne gerne. Og det vil Jeanette Kims væk. Hej Ludberg, hvor du kan. Ja, hvor du kan, skæse. Den lille dreng. Ja, slet dreng. Hvor du kan, skæse. Hvor du kan. Du er så god, skatter. Det var måske en ring, meget skatter. Hej Ludberg. Ja. Skatter. Ej, bliver du sur, Ludberg? Og lille Ludberg mor kæler. Ludberg.